Ja, han sidder og spiser.
Det skal vises på samme måde. Skal det, var det for lidt eller for meget sovs? Jamen, der må gerne være lige så meget sovs i som sidst, fordi det er sovs, det var faktisk lidt lækkert. Sådan. Det var sovs, der gjorde godt. Tak skal du have. Du regner sovs. Så ikke jeg kan løfte det. Hej, hej.